Jamen altså, verdensrekord i dag i Danmark, jeg mangler jo dybest set ord. Verdensrekord på dansk grund er utrolig sjældent, og da vi startede med halvmaraton, så var det på mange måder det, vi arbejdede for at komme hen til. At kunne levere verdensresultater på dansk hjemmebane. Og at vi har nået dertil nu, det er jo helt absurd. Og jeg vil sige, under de her forhold, det vi så i dag, det var et resultatniveau og en præstation, som jeg tror, der kommer til at gå rigtig lang tid, før vi ser noget tilsvarende. Det er en meget, meget stor dag.